Programmet præsenteres af Oddset. Glenn Riddersholm, 2-1 i åbningskampen. Hvad er det for en fornemmelse, du står med her bagefter? Ja, det er en gennemgående dårlig fornemmelse. Vi ved jo alle sammen, at en fodboldkamp var 90 minutter. Men vi må sige i dag, at der forsømmer vi at gøre et dygtigt nok stykke arbejde kollektivt i de første 30. Og så er det ikke nok, at vi kræver rigeligt til, at vi bør få noget mere ud af kampen på den sidste time. Fordi det er den første halve time, at vi svigter hinanden og de aftaler, vi arbejder med. Ja, hvad er din analyse, der sker i starten af kampen? Ja, det er, at vi ikke er initiativrige nok. Vi tænker ikke fremad. Vi spiller individuelt, og afstanden i holdet er simpelthen for lang. Og det gør, at Horsens med deres lange fremspil kan tage bolden ned og sætte spillet derfra. Og på den måde broderer de et par mål igennem, hvor vi simpelthen har for stor afstand i holdet. Noget af det, som der var allervigtigst denne kamp i dag, som vi har snakket mest om. At vi skal være der, og vi skal stå tæt i kæderne, fordi der vil være mange anbolde. Og det må vi sige, at de anbolde, dem fangede vi ikke ret mange af i indledningen af kampen. Og du vælger så at lave en udskiftning efter 30 minutter. Det er simpelthen fordi, du synes, der skal ske noget. Jamen altså, det er jo det er første gang, jeg prøver det i min trænerkarriere, og det er ikke en let beslutning at tage. Og jeg kunne have valgt mange. Nu blev det Bjørn, og det blev Kasper, og det er hverken sjovt som spiller, og det er heller ikke sjovt som træner at træffe den beslutning. Men det var nødvendigt for at få en chokeffekt. Og heldigvis så var det vel det, der samlet set gjorde, at spillerne inde på banen kiggede sig selv lidt mere i spejlet, og vi fik sluttet første halvleg fornuftigt af med et godt mål, og også har et par andre gode muligheder, hvor vi vil reelt set bør udligne allerede en halvleg på et fornuftigt sidste kvarter. Og det håber jeg ikke, vi skal gøre en gang mere i den her sæson. Og så dominerer vi vel fuldstændig anden halvleg. Jeg tror, Horsens har en mulighed, og vi har rigtig mange. Alligevel er det svært for os at score og komme til de rigtig store chancer. Hvordan spiller man mod sådan en defensiv, som Horsens begynder at samle ned i løbet af anden halvleg? Ja, jeg synes, vi har en rigtig fin indledning på anden halvleg, hvor vi dominerer og får sat mange ting op. Og det er vel i den fase, hvor vi skal belønne os selv. Slutfasen bliver for hektisk med alt for mange dårlige beslutninger, og spillerne har kæmpet hårdt. Og dermed så har vi ikke den fornødne kvalitet og beslutninger i tingene, vi skal have. Men man kan sige på mange måder, at vi kommer til de muligheder, der skal til. Men vi må også være selvkritisk nok til at sige, at vi efterlader godt nok mange muligheder derude, hvor vi på beslutningerne er dårlige. Det tenderede vel VM i dårlige beslutninger på den sidste tredjedel, fordi at vi kunne have afgjort kampen på dygtigere og mere skarphed i den fase. Så masser af arbejde med frem mod kampen næste fredag? Ja, en kamp, som på mange måder kommer til at ligne dagens kamp. Og så handler det om for os nu at lære af dagens kamp. Tag det gode med, og ikke mindst lære af de ting, som vi ikke gjorde ret godt i dag. Og samtidig må vi jo undskylde vores næsten 10.000 fremmødte fans, som bakkede holdet massivt op kampen igennem, og selvfølgelig gav udtryk for deres skuffelse, som er helt okay, fordi at den skuffelse deler vi også i holdet og i staben.